til at starte med, så når du har sat din enhed til, så skal du lige gå herind på deres hjemmeside. Jeg skal nok lægge link i videoen. Og under support, så skal du ned under controllers. Når du nu får dit anlæg sat til, så skal du lige ind på Horis hjemmeside her. Op under support, du skal have det firmware opdateret, så scroller du helt ned i bunden her. Under View All Firmware Updates. Klikker på den, kommer du herind. Så skal du ind under, der er ikke lige noget her på den forside, du skal ind under Controllers. PC. Finder dit system. Scroller ned her et bitte kun, så står der en brik her, der hedder Firmware Update. Den klikker du bare på. Klik her to download. Det gør du. Og bum, så downloader vi Firmware Updaten. Så skal du bare finde den fil, som ligger her, og installere den. Og den vil Windows selvfølgelig ikke køre, så der skal du lige trykke der og trykke kør alligevel. På den måde så skulle hun gerne sætte rettet op nu, så det hele det fungerer in-game, og det er opdateret til det nyeste firmware og knapopsætning og alt muligt. Så har du et simpelthen her. Og hvad det her det kan, det, nu er den opdateret til version 1.1.19. Så kan man nok trykke her, og så gøre et eller andet, vil jeg tro. Det er du skal nok ind på rette tryk der. Jo, det kan godt ske, vi skal gå ind. New update. Nå, den er ikke færdig. Den skal først opdateres nu. Du klikker simpelthen på den enhed, du vil opdatere her. Og så indlæser han hele muletjavsen. Så er den færdig. OK. Vi tager lige konsollen herovre. Det er faktisk positivt, det kan software opdateres. Det er der tegn på, at de har lagt lidt energi i det. Ja, det er. Og så hurtigt er det endda. Ja, det kører faktisk temmelig godt. Enheden er klar. OK. Bum. Om vi så kan lave noget test med det nu, det har jeg ingen anelse om. Det havde jeg måske håbet lidt. Det ser det ikke ud. Jo, det kan man sgu. Man kan lige se her. Når du klikker videre, at det hele det virker. Og det er så, hvor sensitiv den skal være, eller hvad? Ja, det ser jeg ud til. Så du kan simpelthen gå ind på det her bagefter, og så bestemme og indstille, hvor følsom joysticket skal være. Det er faktisk positivt, må man sige. Hvad så rart, det må gøre det samme. Det tænker jeg. Pedal settings. Der er lige frem. What? Hold da op. Nå. Nå ja, der kan man så se, at det er så valgfrit, for nu er den venstre og godt nok koblingen igen. Så det kan man simpelthen lave om i det åbenbart, som man vil. Det er jo lige godt sørens. Og du kan indstille følsomheden på hver pedal. Det er da virkelig lækkert. Nå. Ja ja, der er overraskelser. Nej. Her kan du så vælge, hvor meget styring du vil have. Den står på 900 grader nu. Der er jeg jo så nok mere til 360. Ah, det, nu, det begynder jo, så begynder det jo at ligne noget her. Men kommer der noget stop? Nej, der er ingen stop. Du kan blive ved med at dreje forbi. Okay. Ja, du kan dreje forbi centreringen der. Men du kan alligevel gå ned og få en sat til, så du ikke skal... Ja, hjul rundt med. Ja, så man ikke skal hjul rundt med rettet for at få fuld styreudslag. Det var sådan set, det var sådan set rigtig lækkert, synes jeg. Ja. Det er i hvert fald en funktion, jeg godt kan lide. Jamen, det er da lige positivt, det her. Vi lægger link op til den hjemmeside sammen med videoen, når den kommer. Og nu vil vi ind og prøve, hvordan skitteraset det virker. Men husk, firmware update. Det er en nødvendighed første gang for at få det til at køre. Nå, jamen så fik vi skidtet monteret. Vi har, som I kan se, rettet sat op her. Vi har konsolenheden her. Og nu skal I ikke tage jer futsko og rod og pedaleren hernede. Det hele det hænger bare lige lidt tilfældigt. Pedaleren er altså
Ja, der er ikke nemt at se dernede, men de er altså rigtig gode at bruge. Vi vil lige prøve lidt forskelligt grej her nu. Vi kan starte med teleskoplæseren her, med at hoppe ind i den. Og allerede der har man egentlig en dejlig fornemmelse, når man sidder her og får fat i den her. Hvor at som standard, når du har reset dine indstillinger, jamen så hæver og sænker du her, og det kører altså bare smooth. Teleskopet, halløjsaen, hvis du laver udskud på den, det er der, det er de samme knapper, kan du godt se. Der skal du så bare holde den inderst herovre på bagsiden ind, så kan du køre teleskopet ud og ind, lige så snart du slipper den, så er det simpelthen den almindelige arm, du kører med. Det kan være, vi lige skal se udefra, Martin. Så det er rigtig smart, vi ser lige udefra, at når du holder den ind og kører joysticket frem og tilbage, så er det sådan der. Slipper du den, så kører du simpelthen armen som almindelig. Vi spænder lige for. Og i øvrigt, så har du vandegear på en knap her også. Så når du kører frontlæsudstyr, så har du simpelthen lige dit vandegear her ved hånden. Det er sådan set rigtig fikst. Og bare give gas, og så tryk på knappen. Så skal du slet ikke flytte dine hænder mere, når at, du kører. En knap, som jeg skal have kodet om, det er, at når jeg skal spænde for, så skal jeg op på rattet og trykke. Fordi det her er net knap 3 over på kontrolpanelet af blinklys. Så der skal du herop og lige trykke eller Q på dit tastatur. Det ved jeg godt, det er en omkodning. Det gør I fuldstændig, som I selv vil. Vi har nu fået frem deres udstyret på. Og som I kan se, så har vi jo klo på den. Vi kan køre den her møgrev ud og ind, som vi vil, og vi kan hæve og sænke, og vi kan tippe den, som vi vil. Hvis så du holder den øverste knap ind herovre bagpå igen, så har du simpelthen klofunktionen til at åbne og lukke den. Så du kan fuldstændig køre teleskoplæser, eller hvad du nu vil her, uden at skal flytte dine hænder anden lige en tommelfinger, hvis du skal bruge vandegear, hvilket du i øvrigt også har mulighed for herover på dit rat. Kan du komme til at finde det, Christian? Måske. At i den kontakt her, hvor vi normalvis vil have blandt op og ned for langt lys, der har du altså vendegear også ved at gøre sådan der. Og nedad. Så frem og tilbage herover, det er simpelthen også en vendegears mulighed. Det er sådan set meget godt. Så har vi den sidste mulighed. Det er den, vi snakkede om. Det er konsol børgeren her med frem og tilbage. Der er ikke noget variator i den. Det er simpelthen et så simpelt vandegear, hvor du selv skal finde midterpunktet. Så er bare at klippe den fremad, så kører den fremad. Jeg ved ikke rigtig lige nu, hvor den her den kommer ind i billedet. Altså, det kunne være MyTaskeren stadigvæk, hvor du har indstillet en cruise hastighed, så når du sætter den i fremaddrev, så kan du trykke på en knap herover, så er det den hastighed, den kører, og du har cruised ind der. Du kan ikke tage farten af og på her, fordi det er kun en tænd- og sluk-funktion. Men du har som sagt 4 knapper, som du kan koble til dit cruise herover og hvad du nu ellers vil. Vi kan lige køre lidt ud af vejen her, og som I kan se, jamen, det vil jo være rigtig lækkert at sidde og styre det her med det her joystick. Det kører altså genialt, det må jeg sgu sige. Joysticks-delen her, den er vanvittig fantastisk. Det er simpelt lavet, du har det hele lige ved hånden, og så har du vendegear lige til tommelfingeren. Det er dejligt. Lad os kigge på det næste køretøj. Gummigeden er vi hoppet ind i. Vi kan lige tage en kig herude, og det kører jo, som I kan se. Og det kører stærkt, det er ikke sådan, at det er noget sløvt noget. Vi finder lige vores udstyr herovre, og der har vi vandegearet klar stadigvæk. Og vi sætter lige den her skovtrold på her. Sådan. Vi kan købe og tage noget løvtræ her, som I kan se. Så igen, du holder den forrest knap ind, og så kører du til siden. Den øverste knap bag på joysticket, og så er normalt tip-funktionen der. Lige så snart du så lige holder den knap inde, så er det simpelthen kloen, du arbejder i. Og det, jamen, der er sgu så meget, der er ingen sløre, der er ikke noget slup.
Det kører altså, det kører rigtig fint. Der er godt nok ikke noget. Og den reagerer hurtigt frontlæseren og sådan noget. Det synes jeg sgu, det er kørehåndtaget her, det er simpelthen genialt. Eller hvad hedder joysticket. Og så har man jo muligheden for at gøre det her. Lige det der med at gøre det her, det ved jeg sådan set heller ikke rigtigt, om jeg kommer til at bruge. Men en funktion kunne være, at hvis man havde trykket OK, hvis nu man havde drejet den her over, så havde det været rart, hvis man trykket OK, at så gik den tilbage i centralen. Men det kan man selvfølgelig ordne med VCR-kontrollen. Scrollhjulet hurtigt, jamen det kender I jo fra det gamle. Og der klikker I på den, så har I cruise. Det vil jeg så nok vælge at sætte op på en anden knap, så når man har indstillet den hastighed, man vil, eventuelt har brugt sit vandegear, så kan man trykke på en knap til tommelfingeren, så kører den hastighed, man vil. Men ja, det er jo, som man nogle gange løster. Og så de to orange, det er blinklys. Ja, som standard, som Christian siger, så har I simpelthen blinklysen der. Det kan vi lige teste herovre på John Deere'en. Når I hopper ind, så kan I blinke til venstre her og slukke igen. Så ja, det er egentlig en fin detalje, hvis man er til dem, der vil køre med blinklys. Inde på MDH, der når vi nok ikke lige det. Nej. men det er der, og det er da en skønne detalje. Men der vil nok bruge dem til hæve sænk. Ja, jeg tænker, det vil blive noget, jeg vil bruge til frontlift og det bagerste lift. Ja. Lad os prøve at spænde John Deere'en for her, og så lad os prøve at komme ud i marken og lige se, hvordan at det foregår. Og så kan jeg godt lide, at knap 32 her, det er simpelthen også af vendegear. Det synes jeg, det er rigtig lækker. Og så igen 3, det skal laves om. Det er lidt dumt. Sådan. Det er jo så her. Nu vil jeg gerne kunne trykke OK, så jeg kigger fremad, i stedet for at jeg skal dreje mig sådan her. Jeg ved godt, det er en bagatel, men det må vi få løst. Vi fiser lige over og prøver John Deere'en af med ploven her, for lige at se, hvordan det vil være, når vi kører roder med den, og vender, og gaver, og vendegear, og sager. Vi har taget bæltekøretøj for simpelthen at være sikre på, at vi kunne køre her. Vi kravler lige ind i førerkabysen, det er vist nemmere for os. Vi vender os lige om, så nu vil vi altså se, at vi sænker ploven her. Jeps. Og det kører bare derudad. Og så drejer vi os lige hele vejen rundt for at være vanskelig. Så vi kan kigge fremad. Vi suser lige til den anden i en hulens fart. Vi nærmer os enden her, hvor vi skal have skidtet af jorden. Så vi drejer os lige rundt og kigger. Se om vi når ud til enden her. Sådan. Vi skal have vendt. Vi har knap 27 her. Den er til at vende ploven med. Vi har 32 til tommeltotten lige ved siden af, hvor vi har vores vandegear. Det er faktisk rigtig lækkert, det med vandegearet, og det er standardfunktion. Og så fremad igen. Så er så lige, jeg mangler den her, hvor vi lige hurtigt kunne kigge fremad. Nu kan man sige, at vi har vores vehicle-kamera med inde, så kunne vi jo selv se det hele tiden, uden at vi skulle, dreje os bagud her. Det er selvfølgelig nogle muligheder, vi kan kigge på hen og vejen. Vi har ploven hamret i jorden. Så har vi så lige GPS-funktionen. Ja. Ja, standard. Og så plover vi ellers derned her igen. Det kører altså vældig godt, alt i alt. Jeg kan ikke rigtig holde skruebredden, kan jeg se, men det er heldigvis også bare en test. Men det er sgu vældig fedt. Så kan vi også altid lige køre blink, hvis nu Bex han kommer forbi, og han skal have noget skille ud. Så kan vi lige blink komme ind til scenen. Eller hvad vi nu kan finde på. Lys, rotorblink igen. Det er blinklyskontakten herovre. Drejer jeg den bag ud, så har vi rotorblink på traktoren. De er ikke nemme lige at se på den, vi valgte her. Nej, det var med blitzblink. Det er blitzblinken. Og tager vi og skubber knappen den anden vej. Jamen til at starte med tænder du almindelig lys. Og en gang mere, så er det arbejdslyset bagud. En gang til, så får du alt lyset tændt. Og en gang til, så slukker du. Så det er sådan set vældig godt.
det jeg ikke rigtig kan forstå, det er, at det er ligesom om, at vores Ctrl F til lang lys simpelthen er blevet væk i det her. Det er noget, vi lige skal kigge lidt nærmere på. Og så igen, jamen, så vender vi ploven igen på de simple kontakter her. Det er altså lækkert. Og så bare lige bruge vendegear. Slipper du ikke gassen, så vender den faktisk ligesom i virkeligheden. Nu er det forkert knap. Hvis du bare holder gassen nede der, så bremser den lige ned, og så accelererer igen. Det er sådan set, det er sgu en fed detalje. Det kan jeg godt lide. Det bliver jeg glad ved. Det er de joystick. Det er der slet ingen tvivl om. Jeg er spændt på, om ikke det vil kvalitetsmæssigt og alt det der. Jeg tror, det vil komme til at lægge sig godt op af det andet mærke, der kommer inden ret længe. Jeg ved ikke, om vi har mere, vi skal fortælle om det, Christian. Vi har set det køre, vi kan dreje kamera, der er blinklys, vi har plovet, vi har kørt lidt med teleskoplæseren og så videre. Altså, alt i alt, så for mit vedkommende, synes jeg, det er en lækker konsol, det her. Jeg er heller ikke et sekund i tvivl om, at der er ikke en eneste af de standardfunktioner herpå, jeg kommer til at bruge, anden jeg koder det om, men det er jo selvfølgelig en selv. Den der 32'eren til vendegear, den får lov at leve, fordi kører du frontlæsser, er det aldeles fantastisk. Kamerafunktionen herover. Eller stak. Eller stak, ja. Der vil det være helt fantastisk. Indstillingerne til skovl, frontlæsser, udstyr, teleskoplæsser og alt det der, som standard, der er ikke noget at sige. Bum, det er lige skabet. Alt andet er jo custom muligt at sætte op, så det skal man jo sætte op efter eget hjerte. Selvfølgelig er man ny til det her, så kan man jo helt fantastisk spille med opsætningen, som den er, og så ligesom man bliver mere og mere avanceret, jamen så har du jo muligheden for at kode det om lige nøjagtigt, som du gør med alt muligt andre joysticks og skidt og kanel. Men alt i alt, så vil jeg sige thumbs up. Pedalerne er helt vildt pjattede med. De er rigtig brede, de er dejlige at trykke på. De er bløde. De er faktisk bløde. De er bløde, ja. Pedalerne, der er jeg bare nødt til at sige, de er 50% bedre her end min Logitech pedaler til G29'eren. De er meget skønnere for fødderen. De er bedre vinklet. De er blødere at træde på. De er ikke stive. De er bare skønnere. Også for vinklen på foden og sådan noget. Det er nogle rigtig dejlige pedaler. De er rigtig skønne. Dem kan jeg godt lide. Dem vil jeg være pjattere med. Alt i alt. En lækker oplevelse. Skulle man have kritik på noget, så skulle de lige have brugt en lille time mere på rattet. Men det virker fint. Det kører fint, blinklyset virker, alle kontrolfunktionerne virker. Der er ikke noget med noget, der er ligesom er træls. Det er gummigreb, der er fingre, hvad hedder det? Altså der er revner til fingeren har bær i, eller hvad skal man sige? Sådan at fingeren har rigtig godt fat i rattet. Og det er gummi det her, altså det er det er sgu fint. Det er nok det, vi har at sige til det. Har I nogle spørgsmål, jamen, så må I jo skrive dem. Så må vi se, hvad vi kan finde ud af. Men Bix og Road D out. Vi er godt tilfredse med det her. Ses.